Jeg tager video. Det kan jeg også sende til jer. Sætter han sig her? Øj, nu tager han det. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en hyæne presset halsdød derovre. Gør du det? Nå. Ja. Hyænen har ikke rejst sig, den er blevet angrebet. Ja, den ligger og bevæger sig hen. Så jeg kan godt se den hyæne. Ja, det var det. Den rejser Nå, ned. den er over. Nå, den der. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, den hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Men hvorfor fanden den kunne bare med den og den til løven? Jeg kan da lige se det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Hvad fanden? De opsøger det jo selv. Nu kommer ned og skal bare se. Skal den have lede efter den der? Ej, hvor voldsomt. Øj, nu bliver den nakket. Væk for helvede, nu væk. Nej, hvor har den det dårligt. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her. Nej, den ligger og skriger og lider. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger jo selv, de der hyæne. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men de har stjålet hans. Hvorfor Han havde stjålet tilbage til ham. kan man se det? Nej. Jeg tror, det er det. Er den død? Den løber hen til sådan noget igen. Gør det fint. Jeg skal ikke. Der er ikke noget for mig. Nu tager den der. Men det kommer til at tage flere løgne. Det kommer til at være flere. Det er da med, de kan. Helvede, var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det her, det synes jeg er rigtig sjovt. Nej, det synes jeg, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det jo. Det er sådan, det er. Han har garanteret ikke fået noget. De æder vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser deres eget.
Den skal være lige her, den løber derude. Nu skal den ikke blande sig. Jeg er fri derovre. Det er, jeg skal se rigeligt. Jeg synes, jeg kan derovre. Ja. Så de går ikke så tæt på, når det er en af deres egen, deres egen. Nej. Nu er I ikke mit svin der. Nej, ikke derovre. Den lyd der. Ja, det er rigtig meget det her. Jeg kan slet ikke forstå, hvad deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om, de nærmest jagtede løve, som om, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Nej. Altså, så bliver det helt stille. Fuldstændig. Med et. Det var da de opdagede, at den var død. Ja. Ligesom den viser dem. Vi kan bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med det mere. Har du taget et billede af det der, hvad der står der? Har du taget et billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke haft tid til det. Jeg skal ikke. Han er andre, der vil kigge i kikkert. Nej. Det er også nok for mig. Ja, kigger den over i, hvad du vil finde. Han gider vel ikke kigger den der ned i det der trappe. Ja, det kan jeg mere.